Ja, men hej alle sammen, og så vil jeg sige velkommen til 30 minutters livestream fra CVO Studio i Odense. Det vi skal snakke om i dag, det er jo om at bygge stærke mennesker, eller i hvert fald et af de allervigtigste fundamenter i det, nemlig at bygge et stærkt fundament. Jeg vil ikke gøre så meget ud af at præsentere mig selv, jeg hedder Pia. Resten kan I se på min hjemmeside, hvor jeg præsenterer mig selv både fagligt og personligt. Jeg er også nogens mor, og ellers vil jeg sige, at jeg er pædagog. Plejer at betegne mig selv som specialpædagog, har arbejdet med især sårbare mennesker, børn, unge og deres familier igennem de sidste 25 år. De sidste 8 år har jeg brugt meget tid på at arbejde i familier, hvis børn kom på kant med skolen. Og det fundament, som jeg vil præsentere for jer lidt senere, det er viste sig, at det var nogle af de steder, at børnene havde nogle huller, og så gik vi i gang med at bygge det. Og selvfølgelig bygger vi ikke børn, det er en måde at snakke om det på, så det er til at forstå. Grunden til, at jeg står her, det er så fordi, at jeg har skrevet den her bog sidste år, udkom den, Værktøjsspil i pædagogik. Den er primært skrevet til fagpersoner, pædagoger, lærere og sagsbehandlere, alle der arbejder med professionelle relationer, kan faktisk finde inspiration i den. I kan også på min hjemmeside se en masse læsere, der har skrevet, hvad de fik ud af oplevelsen. Der er også en masse i den her bog til vores, til jer, familier, når det, i dag er det hovedsageligt til mor og far. Og inde i bogen, der er der mærket op, der hvor, hvor jeg tænker, det er vigtig viden, som vi deler med vores familie, os der er fagfolk. Men man kan sagtens læse den, uden at være et fagperson, for det er skrevet i sprog, så vi ikke behøver en ordbog. Alle værktøjerne er metaforer på normal kompleks teori, men nu bliver de nemmere at huske. Jeg vil dele et citat med jer, som er blevet et af mine yndlingscitater. Det er også et af Svend Brinkmanns, det er, jeg lytter tit til ham. Og det er sådan her, og der er meget håb i det. Alle mennesker er som alle mennesker. Alle mennesker er som nogle mennesker, og alle mennesker er kun som sig selv. Og det gælder dig og mig, og det er vi på en og samme tid. Det er en svær balance at finde, hvornår er vi ude i, at det er noget alment, hvornår er vi ude i, at det er noget særligt, helt kun for os, eller for det barn, som vi har i vores varetægt, eller når man er mor og far. Så kan man godt være lidt nervøs om, hvad der kan gå galt. Jeg håber, at I står lidt roligere sted, når vi er færdige med at snakke om fundamentet. Helt overordnet så handler det om, når man skal bringe sit barn op i en opvækst, at give dem nogle gode livsstrategier, som bringer det gode liv med sig. Det gode liv, det er ikke et liv uden problemer. Det rigtige liv, hvis vi skal kunne tåle det, så skal vi også kunne tåle problemer. Og det kræver masser af gode livsstrategier. Det kræver også et stærkt fundament. Når et barn fødes, så fødes det med to helt naturlige livsstrategier. Det er vrede og gråd. Det er nogle kraftfulde livsstrategier, som er meget hensigtsmæssige, når man skal have et andet menneske til at made sig. Men hvis det er de eneste livsstrategier, man kommer til at bruge igennem livet, så bliver det rigtig uhensigtsmæssigt. Så en stor del af opgaven er at give nye livsstrategier. Og venlighed er en livsstrategi. Tålmodighed er en livsstrategi. Vedholdenhed. Det er også en livsstrategi at stikke af, når noget bliver svært eller gemme sig i et hjørne. Det er bare vigtigt, at man får lov til at øve sig. Om lidt så skal vi se en far, som illustrerer det rigtig godt, men der, jeg vil lige vise jer noget om hjernen først, som ligesom er vigtig viden. Det gælder for jer, det gælder for mig, det gælder for os alle sammen. Det gælder for nyfødte børn, og det gælder lige inden vi skal herfra og til himlen. Inde i midten der sætter alarmhjernen. Amygdala, den våger over, hvordan vi har det. Ude foran sidder tænkehjernen. De to er nært forbundet. Amygdala, når den bliver stresset, eller bange, eller meget ked af det, så kan den eksplodere. Når den eksploderer, så slukker vi tænkehjernen. Så når vi skal have vores børn og unge til at lære noget, så gælder det om at få ro. En anden ting, som I lige også skal vide, inden vi går sådan rigtig for nærmeste læring, det er også en måde at tænke om vores hjerne på.
når vi sidder hjemme i sofaen eller laver noget, vi er rigtig er kendt med, hvor vi slapper af, så er vi inde i komfortzonen. Inde i komfortzonen lærer vi ikke noget nyt. Når vi skal lære noget, vi kan prøve før, så bevæger vi os ud i læringszonen. Læringszonen er altid også forbundet med frustration. Vi kan simpelthen ikke lære noget, uden at blive en smule frustreret. Og en gang imellem, så bliver vi også meget frustreret. Og hvis det bliver for meget de krav, vi stiller til vores børn og unge, så ryger de helt ud i det, man kalder affektzonen, og det svarer til, når alarmhjernen den er sprunget. Det vil sige, så sker der ingen læring, tværtimod. En lille krølle på det her er, at hjernen er en muskel, og den kan trænes. Og hvis vi ikke en gang imellem presser vores børn og unge og os selv ud i læringszonen og lidt længere, og lidt længere ud. Blandt andet har jeg presset mig selv helt herude i nærheden min affektzone i dag, men man skal jo gå foran. Vi er forbilleder, og jeg skal være et forbillede, ligesom man er også for sine børn. Så bliver man selvfølgelig mere og mere presset, fordi ens alarmhjerne den står og tikker, og tænkehjerne den har det lidt svært. Men hvis man som forældre eller fagpersoner har det dårligt med, når folk er i affekt, og man skynder sig at fjerne kravene, når det begynder at blive lidt frustrerende, vender børnene tilbage til komfortzonen, og så får de faktisk ikke lært noget. Og så sker der faktisk det triste, at komfortzonen faktisk bliver mindre og mindre og mindre. Og så er det jo, at man til sidst bliver ret bange for verden. Nej, man skal tage børnene i hånden og sige, at vi klarer det alligevel, og det er faktisk helt almindeligt, at noget er svært, for sådan er livet. Et liv med børn er et liv i frustration, og det er vi voksne, der skal have det godt med det. Selvfølgelig skal de ikke herude, der lærer de ikke noget, det er slet ikke sundt at være, men lige lidt. Nu skal vi se en lille video om en far, som er et kæmpe forbillede, og han har måske lige givet sit barn alt det dejlige mad, og barnet har sovet, og han ved, at den er sund og rask. Og barnet har, kan man forestille sig, måske spurgt om en slikkepind, eller må jeg få min iPad, far? Og så reagerer barnet. Og her er en far, som reagerer, så hans alarmhjerne i hvert fald ikke overspringer. Værsgo, vil du sætte den i gang, Andreas? Pinch of tobacco in my pocket. I'm not gonna roll it, no. I'm not gonna smoke it till we're staring at the stars and the rockets twinkling in the silvery night. Two sips of whiskey in the flask, but I'm not gonna drink them. I swear I'll make it last till we're drinking out of the same glass again. And though the sand may be washed by the sea, and the old will be lost in the new, well, four will not wait for three, for three never waited for two. And though you will not wait for me, I'll wait for you. Jeg håber, I nød ham her, den søde og rare far. Jeg arbejder jo stadigvæk med mennesker, som er til kommer helt ud over kanten. Og når jeg begynder at føle, at jeg bliver smittet af dem, så kalder jeg lidt på ham den far, så kommer han i mig, og så giver han mig ro. Det er den effekt, jeg håber, det skal få for jer. Nu skal vi til at snakke om fundamentet, fordi hvad vil det sige at få bygget et godt fundament? For mange år siden, så gik man rigtig meget op i, om børn og mennesker i det hele taget havde en høj IQ, eller om de fik høje karakterer i skolen. Og man havde måske nogle elever sittende i skolesystemet, som egentlig aldrig rigtig arbejdede, men når de nåede til eksamenerne, så scorede de nogle høje karakterer. Den gruppe kiggede man på et tidspunkt, og man fandt simpelthen ud af, at de omsatte ikke de evner, de rent faktisk havde. Der var noget andet, de manglede.
så opdagede man også, at der var også nogen, der måske havde en lidt lavere IQ, eller knap så mange talenter, men de formåede faktisk at omsætte det. Og i stedet for at have fokus på, hvor det gik galt, så begyndte man at kigge på de mennesker, som trives rigtig godt i livet. Var der noget, vi alle sammen kunne lære dem? Blandt andet på en legeplads, og det var noget af det, vi snakkede med nogle af de her familier og deres børn, når de havde en svær tid i skolen, især på legepladsen, jamen det er, at der kunne opstå en situation, og så er der et barn, som altid ryger konflikt, når der var nogle lignende situationer, og så var der nogen, som aldrig røg konflikt. Og hvad er det, de mennesker gør, når de glider igennem livet? Vi har også alle sammen nogle venner, der klarer alt muligt, og det kiggede man så på. Og så fandt man ud af, at noget af det, de ligesom stod på, det var fire menneskelige færdigheder. Det er ikke nogen, vi vågner op en skøn dag, og så kan vi dem. Vi skal faktisk i gang med at øve os på det. Så tidligt som muligt, for så får vi mindst muligt knups, men vi bliver heller aldrig færdige. Så have det godt med, at livet er en proces. Den første, jeg kigger lige, om jeg husker at sige alt, hvad jeg gerne vil sige til jer. Det har jeg. Nej, jeg mangler lige at sige her. Jeg har lige skrevet sådan nogle to kontraster, fordi man kan forestille sig, at tillid til livet, det er ligesom cementen imellem. Og selvkontrol, det er det, der får fundamentet til at hænge sammen. Hvis man har hovedsageligt mistillid til livet, og det kan der være mange gode grunde til, man har i sit nervesystem, så vil det slå revner, og det giver en ekstra opgave til os, der skal hjælpe børnene med stadigvæk at øve sig på fundamentet. For det gode liv, det er lidt det, ligesom citatet sagde, alle mennesker er som alle mennesker, og lige meget hvad vi er født med af forskellige hjerner, eller hvad vi har været udsat for, så ligger det gode liv ude her, og det kommer jeg tilbage til sidst i liven. Selvkontrol, det modsatte af selvkontrol, det er ude af kontrol, det er heller ikke en rar, det er der, hvor alarmhjernen er sprunget. Så relationer, hvor god er dit barn til at begå sig mellem andre mennesker? Kan de tåle, der nogen, der får gyngen før en? Kan de tåle at stå bagest i køen? Kan de tåle at tabe i spil? Man skal være en ven for at få en ven. Og det er hårdt at sige, for jeg har også siddet som mor været bekymret over, hvor finder vi en ven henne til mit barn. Men der er noget, vi skal, når vi er sammen med vores børn, så skal vi forestille os, at vi er deres venner. Fordi at en ven elsker os ikke så højt som vores mor og far, så de lader os ikke vinde med vilje. Vores venner giver os en naturlig modstand, og det skal vi kunne tåle, for ellers så bliver vi frustreret, og så smitter vi vores venner med det. Måske bliver man uvenner. Kropssprog betyder rigtig meget i vores sociale relationer. Så hold øje med dit eget kropssprog. Hvis du har et nervøs barn, det er meget tydeligt, når man er nervøs, så prøv at kigge, om du selv faktisk bliver smittet af det, og så bliver det dobbelt så stærkt. Kan du rejse dig op og vise med din statur, at livet er godt, selvom det også er svært, så er du en rigtig god forbillede. Kærlige, glade øjne. Glade mennesker tiltrækker andre mennesker. De beroliger os alle sammen, og vi vil gerne være sammen med dem. Så når I spiller bold, øv i øjenkontakt. Gå ind og handle. Lad børnene gå forrest. Lad dem gå op og bestille. Lær dem, hvad det vil sige. Nogle gange er det ikke let. Livet er ikke let, men vi skal øve os på det. I skal tage jeres børn måske hen foran et spejl. Det har jeg faktisk gjort en hel del gange. Men det kræver, at man også har en god relation, når man tager nogen hen foran et spejl og siger, hvordan er det bedst at se ud, hvis du gerne vil lege? Skal du gøre? Vil du lege med mig? Eller vil du lege? Eller vil du lege med mig? Hvad skal vi lege? Det med at kunne spørge til hinanden og have et åbent kropssprog, så der bliver plads til ens ven. Ja, så er man pludselig en god ven. At høre sammen med nogen, det betyder alt for os mennesker. Og det er helt tilbage til vores urhjerne. Og igen, alarmhjernen, når vi føler os ensomme, så begynder den at sitre. Så det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt, at vi føler, at vi er en del af flokken. For ellers så var vi i fare for at dø ude på savannen, når vi var alene. Det var mursten 1, fundamentsten 1, der skal til. Mursten 2, den handler om at kunne løse opgaver. Hovedsageligt skalopgaver.
Og skolen er jo fuld af skalopgaver. Så når man har svært ved at lave de kedelige opgaver, og livet er jo fuld af kedelige opgaver, og jeg kan i hvert fald huske, at det var skolen også, selvom at man virkelig gør meget, så skal man også en gang imellem lave noget, som man ikke har lyst til. Hjemmet er en perfekt arena til at lære at løse skalopgaver. Det kan ikke nytte noget, vi kun kan lave noget, når vi er lyststyret. Når man bliver voksen, så går man til lønforhandling ved chefen, og man får måske ikke det, man bad om. Man skal stadig møde op næste dag. Det kan også være, at der skal vaskes tøj, og der skal laves mad. Alt det der, det er jo skalopgaver for, at vi fungerer med vores flok. Og det skal børnene også kunne. Og det er ikke os forældre, der skal være heldene i familierne. Det skulle vi gerne alle sammen have en chance for at være, og man skal faktisk udvikle børns heldepotentiale. Det skal I lige se en lille video med en af mine gamle helte, som han lavede en video om, og så snakker vi lidt videre om det med at lave helte bagefter. Værsgo, Andreas. En lille pige eller en lille dreng, der har 4 år, der sidder i en klapvogn og bliver kørt af sin mor eller far og skal på indkøb, og det er åbenbart er travlt, at det ikke er det fedeste at blive kigget på med undren. Hvorfor sidder du dog der? Hvorfor laver du ikke noget? Og bliver bare ført frem og tilbage. Jeg synes, hvis man kigger på den lille pige, den lille dreng, der sidder der og er udsat for service, at det ikke er det sexede. Og måske ville det også være mere fornuftigt, at vi tog lille Mulle ud af klapvognen, og måske lærte i stedet for at trykke, køre, føre, farmor, som ikke er så god til at gå i en kæmpe klap. Farmor, så lille Mulle lærer at blive helt. Jeg tror, vi laver et heltedrab på børn, at vi gør alting for dem. Fortæller dem, at der er den gode bog. Fortæller dem, hvordan man skal sidde og gøre. I stedet for børn får lov til at opdage, arbejde for at prøve at knokle. Farmor, du vejer altså ret meget, når man skal køre dig til Enghave. Tænk at være et barn, der yder noget, i stedet for barnet, der får en hel masse. Heltebegrebet handler ikke om Obama eller Mandela eller Robin og Superman. Heltebegrebet er et menneske evner med deres handling, handlekraft at flytte verden eller farmor. Er det min tur? Så fik I set lidt om at lave helte. Jeg synes, der er så meget hjerte i den lille historie med det barn, der bøvler med den store klapvogn med farmor i. Vi tog også den her video med i familieklassen, og det var en stor øjenåbner, fordi en del af de her børn var meget sårbare, og familierne var meget bekymrede. Og jeg vil også sige, at netop den her fundamentsten er en af dem, som bringer børn på kant med skolen. Men vi gik i gang med at lave heltelektier, og børnene var selv med til at formulere, hvad kunne de tænke sig. Der var faktisk en, der gerne ville prøve at cykle i skole, og der var en, der gerne ville prøve at handle. Og det var faktisk nogle gange en større opgave for forældrene at tro på, at det kunne børnene godt. Og en del af det her, det er også at tro børnene stærke. Det er en heltelektie at bære sin egen taske. Det er en heltegerning at vide, hvor sin madpakke er, at man selv får lov at sælge den ind. Det er en heldelektie at kunne aflevere sine ting til tiden. Så det er også at kunne hjælpe hjemme. Per Sjul Jørgensen, som også er en stor, har bidraget til rigtig meget i lærerverdenen og pædagogverdenen i mange år. Han blev erklæret terminal for et år siden, og han er desværre heller ikke mere. Men han blev spurgt efter et langt liv inden for faget, hvad er det allervigtigste budskab, du vil give videre? Og det var netop, at børn skal have en funktion i vores familier. Det duer ikke, at de sidder passiv hen, for børn uden selvværd er også ofte dem uden pligter. Vi bliver nødt til at have noget, vi skal overkomme for at føle os lidt seje, og ved Gud, om jeg ikke nok føler mig sej, når det her det slutter. Og det skal vi lade børn, for det er ikke kun de voksne, der har brug for at føle sig som helte. Så den eneste rigtige grund til, at vi ikke kan tingene, det er, at vi ikke har lært dem endnu.
Og det er også en god en, når nu er noget svært. For det er svært. Men vi klarer det sammen. Mursten nummer 3, det er fristelser. Vi skal alle sammen lære at modstå fristelser. Og det skal vi i hvert fald helst have lært inden teenageårene. For der er jo de store fristelser, hvor man lige pludselig bliver præsenteret for cigaretter, biler, kører for stærkt, alkohol, worst case stoffer. Ja, og man vågner ikke op i morgen heller, og så kan man modstå fristelser. Man skal faktisk i gang med de små fristelser. Og hvad vil det sige? Små fristelser, det er, hvis man for eksempel føler sig fristet til at snyde, eller man bliver medløber, eller at man tager det største kage på fadet, eller tømmer sovseskålen, selvom man måske lige alle de der ting. Eller at man snupper skumfidusen. Og nu skal I se et forsøg, man lavede tilbage i 60'erne. Man vil prøve at undersøge, hvor mange børn kunne modstå fristelsen, eller som havde selvkontrol. Og så lavede man et forsøg. Og det skal I se nogle mega søde videoer om. Og jeg, der har små børn, eller børnebørn, jeg tror, jeg ved, at der sidder en bedstemor eller to derude i dag, så kan I måske prøve det her forsøg af derhjemme bagefter. Vil du sætte den på? Good. Okay, so here's the deal. There's a marshmallow. You can either wait, and I'll bring you back another one, so you can have two, or you can eat it now. So you can eat it now, or you can wait, and I'll bring you back two. Okay? Okay. Okay, I'll be back. Okay, so I have one marshmallow for each of you. Okay. One. Don't eat it. And here's the deal. You can either eat it now, or you can wait till I get back, and you can have two. Okay? Okay. So eat it now or wait till I get back and you can have two. And I'll be back in a little bit. If we wait, you'll get us two? Yep, if you wait, you'll get two. Or you can eat it now, whichever you want. Okay? I'll be back in a little bit. I'm gonna wait. But if you wait until she gets back, she'll give you two. She still won't give you two because you ate it. So love it. And I didn't eat a single bite of mine. So go show her, okay? Have this marshmallow, and you can eat it now, or if you wait a little bit, I'll bring back two for you, okay? How you doing, Sam? Good. Good, looking. Okay, well, I'm gonna go and, I haven't found marshmallows yet, so I'm gonna look for some more, but you stay here, and if you haven't eaten that one, I'll bring you back another one, okay? I'll be right back. Still ate some of it, so she still not gonna get the joke. Let's say your chair.
siger lige der. Godt. Jeg håber, I fik et godt grin sammen med de søde unger. Vi kender jo alle sammen til, at det er svært at modstå for fristelser. Både de store og de små. Det er ikke, som jeg sagde tidligere, det er noget, vi øver os på hele livet. Når jeg er træt om aftenen, så har jeg i hvert fald svært ved at styre min lyst til nogle af de fristelser, jeg kan finde ude i min køkkenskab. Men når I ser børnene modstå de små fristelser, det er virkelig vigtigt, at vi voksne omkring børnene har fokus på det, fordi det er rosen, når de gør det, der får dem til selv at gøre mere af det. Når vi er bagud og skælder ud, så virker det ikke så godt, som når vi får en rose. Vi skal altid rose det, vi gerne vil have til at vokse. Så ros de af det, når de modstår de små fristelser. Og så er der også, nu skal vi se den sidste lille video, og det er faktisk, fordi vi voksne også kan påvirke børnenes evne til at modstå fristelser. I 60'erne tænkte man, om en vis procentdel af børnene flokken i en årgang kunne modstå fristelser og være vedholdende. Men for ikke så mange år siden var der et universitet, der tog forsøget op igen og tænkte, jamen er der noget omkring ens miljø, der gør, at kan man påvirke børn negativt eller positivt til at forstærke det? Og det skal vi se en lille video om nu her. Den kan man godt få lidt ondt i maven over. If I eat 100, most of them will be filled up. Everybody knows that young children, particularly toddlers, 2 to 4 year olds, are subject to impulsivity. And it has been thought that that is a characteristic that children are born with. Do you know what? It is snack time now. And so what we wanted to know is whether or not some of these differences between children can be influenced by their own rational thought processes. We wanted to manipulate children's beliefs about how reliable the environment that they were in was. We assigned kids to one of two conditions, either the reliable condition or the unreliable condition. So for the art supplies that you get to use, you actually have a choice. You can either use these crayons right now, or if you can wait for me to go get some from the other room, you can use our big set of art supplies instead. The kids in the reliable condition, when the experimenter came back into the room, had the better thing. And for the kids in the unreliable condition, the experimenter apologized and said she'd made a mistake. We didn't have that available and then helped them use the first option. Listen, I'm so sorry, but I actually don't have that big set of art supplies I told you about. Sorry about that. But you can still use these ones to make your project. A classic example of a task in which children show impulsivity is what's called the marshmallow task. For your snack, you have a choice. Look what I've got. Marshmallow! Yeah, so wait just a second, let me explain. So you can either eat this one marshmallow right now, or if you can wait for me to go get it from the other room, you can have 2 marshmallows instead. I want 2 marshmallows. And what we found, which was an incredibly large effect, the children who were in the unreliable group were more likely to fairly quickly pick up the marshmallow and eat it. So on average, they waited about 3 minutes. And did you know I'd not eat this marshmallow? The children who were in the reliable group waited 4 times longer. So they waited about 12 minutes, which is an incredibly long time for young children to wait before they get a reward. The difference is maybe due to a difference in expectations about what's likely to happen in the world. That's yeah. Au. Sådan kan man godt have det, når man ser det. Hvor meget vi med vores tillid eller mistillid kan påvirke. Er vi pålidelige eller er vi upålidelige? Os, der sætter opvækstmiljøer og arenaer op for livet sammen med for andre børn eller unge. Så når man møder børn, som er meget impulsive og skynder sig at sluge maden, før andre kommer til, ja, så kan man umiddelbart godt blive sur på dem. Men når man nu for eksempel kender sig det her forsøg, så kan man godt tænke, au, der er noget her, som har gjort, at de har mistet tilliden til det, de voksne siger. Eller at, ja, nej, ikke mere end det, de har mistet tilliden. Så når vi skal rette op på dem, som har det så svært, og som, jamen, så skal vi til at skabe noget tillid til det, vi siger, også af det, vi mener og det, vi gør.
Det er helt sikkert, at rigtig mange mennesker, som lever på gaden, eller som har svært ved at lave en opsparing, det er mennesker, som har grundlæggende mistillid til livet. Fordi så er der ikke nogen grund til anden at skyde det hele af i nuet. Så der er et stykke arbejde der. Og der er i hvert fald noget, man kan arbejde på også hjemme i familien. At vi skal ikke sige noget, uden at vi mener det. Den sidste mursten, som det her fundament, der bringer en ud i det gode liv, det er lidelser. Lidelser er et stort ord, når man sidder som forældre, men der er ikke nogen af os, der går gennem livet uden at opleve en lidelse. Vi mister vores forældre på et tidspunkt, vi bliver måske skilt eller kommer ud for en ulykke. Der er nogle mennesker, som ikke rejser sig efter en stor livskrise. Der er også nogle mennesker, som godt rejser sig, og som man måske kender, som tænker, hold op, hvor har de udstået meget i livet. Og det er jo dem, som mestrer at komme igennem en lidelse, og som har troen på, at livet går videre, også på den anden side. Og hvad er så den lille lidelse, man kan sige, børnene de skal øve sig på? Og jeg vil også gerne lige indskyde, at det var faktisk den anden af de fundamentsten, som børnene, som mistrives i skolen, de havde det svært med. Det var, når de havde en forestilling. Den lille lidelse, der er, når man har en forestilling om, hvordan tingene skal være, og det ikke bliver sådan. Blandt andet, at man siger, må jeg gerne komme ud og lege nu, og man kan få et nej. Det må du ikke, du skal lige lave det her. Eller vil du lege med mig? Nej, det vil jeg ikke, jeg har lavet en anden aftale. Vi voksne, vi har øvet os i en hel årrække på at formulere os uden at sige nej til vores børn. Især inden for mit fag, pædagogfaget, at vi har brugt mange kræfter på at formulere, hvad vi gerne vil have. Men det rigtige liv er fuld af nejer. Så vi bliver nødt til at øve børn i at få et nej. Man skal ikke kun sige nej. Man må godt give en god forklaring. Hvis jeg bliver forelsket i en menneske, som ikke forelsker mig, eller som elsker mig tilbage, så skal jeg kunne tåle, at jeg får et nej. Hvis igen, jamen jeg vil gerne bo i det her hus, jamen du tjener kun sådan, når ja, det er også et nej, jeg kan ikke leje den lejlighed. Altså det rigtige liv er fuld af det, så derfor så skal børnene også, fordi ellers så gør det for ondt, hvis de aldrig prøver at have stået i en situation, hvor det var lidt lidelsesfuldt, og så alligevel vide, at livet går videre på den anden side. Men når vi giver et nej, så skal vi også have det godt med vores nej, fordi man kan jo give nej på mange måder. Og det er noget af det, jeg har gået og leget med, både som mor og som pædagog, at hvis man siger, nej, det må du ikke, fordi nu vil man bare have den lukket, man har ikke tid til at skænde sig, klokken er slået, og vi skal ud af døren, ja, så er det aggressionsopbyggende. Og så kommer det oftest en konflikt. Men vi kan jo også sige, jeg elsker dig, men nej, det må du ikke. Og jeg ved ikke, hvad det er med det, men når vi får indskudt noget, så udløser det også nogle gode stoffer op i ens hjerne, og det vækker et eller andet mega positivt, og så klarer man bedre lidelsen. Så kære mor og far, have det godt med, når I bare siger nej til nogle af tingene. Og så må man godt forklare, jamen det er faktisk, fordi jeg gerne vil være en god voksen. For jeg ved faktisk, at det ikke er sundt for dig at få tipspose nummer 2, eller hvad det kan være, i et barneliv. Men på den lange bane, så har vi brug for at kunne modstå det. Det var fundamentet. Så en lille kort opsummering, inden at tiden faktisk er ved at være gået, det er kort sagt, så handler det om, når man er robust, at man står på en meget stærk fundament. Det er selvforstærkende. Man kommer ind i en positiv livsspiral. Det er vigtigt, at vi kan standse de negative spiraler, når de kommer. Det kan man gøre med nogle kærlige øjne, et kram og sige, det skal nok gå alligevel, selvom det er svært. Men jeg har også brug for at sige, at børn er ikke ens, og det er bare ikke alle børn, der lærer det her lige lidt. Er man født med en neurologisk lidelse, sådan som man har ADHD, autisme og sådan noget, jamen de har bare svære ved det. Og de skal have hjælp til at kompensere for det, fordi de skal samme vej, for det gode liv ligger den her vej. Eller at man har været udsat for måske en livskrise allerede som ganske lille, ens forældre blev skilt, eller hvad der ellers skal ske. Eller man, nogen har set deres forældre slås, det sætter sig i nervesystemet. Men de skal stadigvæk hjælpes ud på den her og gøre erfaringer med det. Det er noget af det, vi kan nå i dag. Det plejer jeg at gå videre til nu, når jeg laver et fuldt foredrag. Men de næste kapitler i bogen, det handler om netop at have en neurologisk lidelse. Og hvad kan man gøre for at kompensere for det? Også hvis man har ondt i sine følelser, hvad kan man så gøre for også at kompensere for det, så alle mennesker kommer med ud af den her bane.
Ja, så vil jeg bare sige tak, fordi hvis I stadig er der, og hvis der er nogle spørgsmål, så er der tid til det nu. Tak for oplægget, Pia. Der er faktisk ikke nogen spørgsmål endnu, men jeg ved ikke, om du kan fortælle, hvor man kan købe din bog henne. Jo, for Søren, undskyld, det er vigtigt, det er at låne mit forlag. Mit forlag har faktisk sat bogen betragteligt ned i dag. Jeg tror, der kommer en bjælke på skærmen med nogle koder, man kan skrive. Pia 100, den gælder resten af i dag. Så får man 100 kroners afslag, og der er også et tilbud, hvor man kan få en gratis bog med, eller en billet til Bogforum. Det var godt, jeg husker at sige det. Og I kan også gå på min hjemmeside. Det kan være, der sidder nogen nu, der tænker, jeg kunne godt tænke mig at ringe til Pia og spørge om personlig rådgivning. Jamen, det er faktisk også en del af de ydelser, jeg leverer. Så må I finde min hjemmeside. Eller det kan være, I tænker, at det her foredrag, det skal vi have ude i børnehaven, eller i førskolegruppen, eller i en kollegagruppe. Så må I også henvende jer. Vi kan ikke nå mere.